God aften og velkommen til DR2 Tema. I aften skal det handle om Afrika og afkolonisering. Vi stiller om til Patricia van Beek. Ja, tak. God aften. Vi har i aften besøg af Tove, Rosengo og Connie, der vil være vores ekspertpanel i aftens tema om Afrika. Vi taler om, at afkoloniseringen kan opdeles i 3 faser. Hvornår var disse, og hvilke landområder omfattede de 3 faser? Den første fase var fra 1945 til 1954 og omfattede landområderne Asien og Mellemøsten. Vigtigst var Indien, efter at Storbritannien afgav det britiske imperium deres store skat og samtidig også deres status som verdensmagt. Efter Indien kom Indonesien, som blev uafhængigt efter at have kæmpet mod det hollandske kolonistyre, og lande som Vietnam, Laos og Kambodja blev først selvstændige efter 8 års kamp mod Frankrig. Den anden fase var fra 1956 til 1966, og her blev de fleste lande uafhængige. Fra midten af 1930'erne og til midten af 1950'erne skete der en betydelig udvandring af europæere til Afrika, og det så det så som en trussel. Algier, Kenya og Sydrhodesia, som i dag er det, som vi kender som Zimbabwe. Afkoloniseringen i Afrika, eller Asien, påvirkede Afrika, og løsrivelsesprocessen bredte sig. Ved midten af 1960'erne var det kun Portugal, der havde kolonier tilbage i Afrika, men det hvide mindretal holdt fast i den politiske magt i den sydafrikanske republik og det lille Sydrhodesia. Den tredje fase var fra 1975 til 1994, og her forsvandt disse rester af europæisk kolonisme. Sydrhodesia opgav det hvide mindretal i 1980, og de portugisiske kolonier fik frihed. I 1994 blev der indgået forhandlinger, hvor de accepterede et politisk system, som betyder, at de sorte var ligeberettigede som med de hvide. Ja, hvis vi lige bliver ved emnet om afkolonisering, hvorledes forløb sig afkoloniseringen i Asien? Afkoloniseringen i Asien skete ved, at Asien og Mellemøsten havde en historisk tradition som højudviklede kulturer med egen litteratur, kunst, religion osv. I det 20. århundrede var det også økonomisk, og infrastrukturen var langt stærkere udviklet. Vi snakker i dag om en tredje verden, men hvad menes der egentlig med det udtryk? Jo, altså med den tredje verden menes der typisk Afrika, men det er ikke helt sådan ment. Da den første verden er den vestlige og kapitalistiske, og den kommunistiske verden så er den anden, så er de økonomisk kriseramte lande Afrika typisk ikke nævnt som den tredje verden. Asien har altid været stort rent befolkningsmæssigt, og det er kun blevet større siden 1950. Alligevel har den procentvise vækst i Asien været mindre end i Afrika, der har haft en vækst på næsten 50% siden 1950. Hvordan kan det være, og hvilke faktorer ligger til grund for den kraftige befolkningstilvækst i Afrika? Jo, altså først er der det, at dødeligheden er faldet i tredje verdenslande. I kraft af bedre hygiejne, lægevidenskab, bedre kost, så dør der også færre børn, end der gjorde før. Et fald fra 15% til 6% fra 1960 til 1999 er sket. Og det, der så også er sket, er, at fødselsraten forbliver uændret høj. Det vil sige, at der bliver født flere, end der dør, og så er befolkningstilvæksten altså eksplosivt høj. Men hvilke konsekvenser har den kraftige befolkningstilvækst haft i Afrika? Og hvilke andre økonomiske problemer har ulandene stået med efter uafhængigheden i 50'erne og 60'erne? Altså med netop en kraftig befolkningstilvækst skal der altså mere til. Lad os antage, at befolkningens størrelse stiger med ca. 2,5% om året. Så vil befolkningen være fordoblet på ca. 28 år. Hvis man så ikke ønsker at gå ned i levestandard, men tværtimod op igen, fordi Afrika er jo et kriseramt land, og man gerne op, så skal alle industrierne ikke bare fordobles, men mere til på de samme 28 år. Og det giver altså nogle problemer. Desuden så havde afrikanerne ingen industri stort overhovedet. De eksporterede kun ubehandlede råvarer, og ofte er det kun et enkelt eller få råvarer, disse lande er afhængige af. Så der er ikke ret mange penge at hente. Det gjorde landene ekstremt konjunkturfølsomme, i det udsving i priserne på deres eksporterede råvarer kunne redde eller knuse deres økonomi. Da de forsøgte sig med at øge produktionen af deres råvarer, øgede det kun udbuddet, men altså ikke efterspørgsel. Og når det sker, så kommer landet i krise, de brænder ind med deres varer og er nødt til at sælge dem for en slik, så driver de altså selv priserne på råvarerne ned. Så det har været en lang sej kamp for Afrika. Efter afkoloniseringen har flere afrikanske lande også været plaget af krige eller meget langsom overgang til demokratisk flerstyre, hvor sorte var ligeberettiget med hvide. Men hvilke af de afrikanske lande har været plaget hårdest?
Altså i lande som Angola og Mozambique opstod der langvarige krige, eftersom at Portugal ikke ville afgive deres kolonier. I Sydafrika og Sydrhodesia skete der en overgang til demokratisk flertalsstyre. Dette skete i 1980 for Sydrhodesia og i 1994 for Sydafrika. Hvis vi lige bliver inde på problemerne i Afrika, hvilke politiske problemer er det så, at de afrikanske lande har været besværet med? Ja, Patricia, det er et rigtig godt spørgsmål. Ligesom Musengo sagde lige før, så befolkningsvækst på 2,5% bare på 28 år, det giver en kæmpe fordobling. Og så får de jo problemer med ernæring, for så skal de også have fordoblet deres landbrugsproduktion. Puha, det er hårdt det hele. Og de skal have fordoblet boliger, de skal fordoble skoler, de skal fordoble lager. Og det gør, at alle de penge, som landet faktisk tjener, det bliver ligesom brugt på, at de kan ligesom føde og husere alle disse ekstra børn og mennesker, der er kommet til deres land. Og det gør jo, det er svært at investere, og på den måde har de rigtig svært ved at komme ud af fattigdomscirklen. Ja, så vi kan sige, at i politiske problemer, så er der jo den her med den øgede befolkningsvækst. Det jo gør det svært at føre en effektiv befolkningspolitik. Derudover så er de afrikanske lande jo ikke rigtig af historisk art. De er blevet delt op imellem sig mellem koloniherrerne dengang, uden de tog hensyn til de forskellige stammer og territorier, som afrikanerne havde dengang. Ja, en tragisk historie. Og det ligesom gør, at efter kolonisering, eller afkolonisering, som vi også har snakket om, så er det blevet svært for dem at følge efter rent teknologisk og organisatorisk. Det er svært ord. Du forstår, hvad jeg mener? Altså, det er svært for dem at følge med i den her industrialisering, vi har med at gøre. Ligeledes har de afrikanske stammer deres eget skriftsprog, og de har ringe uddannelse. Så det er virkelig svært for dem at følge med sammen med resten af verden. I alle de her stater er jo de her etniske befolkninger, som vi også har snakket om, de ligesom har prøvet at have et demokratisk styre, men det har ikke rigtig virket for dem. Så derfor så er de gået over til diktaturiske samfund de fleste steder, hvor der bare har været en enkelt leder, der har styret det. Og han har kun taget hensyn til sin egen stamme i stedet for hele befolkningen i landet. Og der var rigtig tit regeringsskift med forskellige kup, og det gør jo, at det er svært ligesom at styre et land, når regeringen hele tiden bliver skiftet, og de kun handler for deres egen fordel i stedet for hele landets fordel. Og til sidst, ja, som alle hører, så er der mega meget korruption i Afrika. Så dem, der ikke har penge, de klarer sig ikke godt. Så der er rigtig mange politiske problemer i Afrika, kan jeg godt fortælle dig, Patricia. Og jeg kan blive ved med at nævne flere. Lige til sidst vil jeg afslutte med at spørge, hvorfor er det så, at FN ikke har gjort eller gør noget for at afhjælpe elendigheden her i Afrika? Ja. FN har jo prøvet før. Der var jo borgerkrigen i Kongo i 1960, som var til 65, hvor FN faktisk indsatte militære styrker. Men det blev en rigtig kæmpe fiasko. Så FN har ligesom droppet at hjælpe til militært og været rigtig passiv på den side. Det skyldes blandt andet, at indgriben i sådan her aktioner, det er ligesom en krænkelse af de afrikanske landes suverænitet. Fordi et afrikansk land skal ligesom have sin egen suverænitet, som et europæisk land skal have. Og derfor kan FN ikke gå ind og blande sig, fordi så bliver det bare beladet. Ligeledes så for at der skal komme en indgribning, skal alle være enige om det i Sikkerhedsrådet. Og det er svært, fordi at det er USA og Kina og Rusland og Frankrig og de lande, der sidder i Sikkerhedsrådet. Og de handler til deres egen bedste og deres egen indflydelse i Afrika. Og derfor er det svært at blive enige om en decideret indgreb i Afrika og hjælpe de svage lande. Så derfor har FN ikke gjort så meget, fordi det er så besværligt for dem at få noget trumfet igennem. Plus at det bliver tit og ofte en kæmpe fiasko for landene. Det var det, jeg 2 timer for i aften. Vi takker panelet for deres deltagelse. Også et god aften. Chihuahua.